Velkommen til New York! Jeg bliver helt generet nu. Vi tog til New York i går. Vi havde seriøst den længste rejsedag nogensinde, føltes det som. Vi fløj fra København sådan 9.30 og endte med at være her, altså sådan i hotellet, måske sådan noget klokken 5:30-6 i deres tid, hvilket var sådan noget klokken 11 i Danmark. Så vi havde bare en virkelig, virkelig lang dag. Da vi kom til hotellet, der var vi så smadret, for ingen af os sov i flyet, så vi var bare sådan så trætte. And this is who I'm traveling with. Ja, vi var så smadret i går, så sådan, det eneste vi gjorde, det var, at vi tog direkte på værelset, lagde vores kufferter, og så tog direkte på Chipotle, vi skulle bare have mad. Ej, og vi synes bare ikke snakkede om andet på den her tur, så vi sad i flyet, så vi bare sådan, fuck, hvad skal vi have? Vi skal til Chipotle. Ja. Det var så godt, så vi tog det med på værelset og spiste i sengen, og så gik vi i seng. Og så bare sovet. Sovet klokken 5. Ja, og det sjoveste er, at det hele, vi sidder i taxaen i går, ikke? Og Olivia, hun sådan prøver virkelig sådan at sige sådan sin, du vågner klokken 5 i morgen, så bare det være forberedt. Yeah. Girl, I promise you. Jeg kan sagtens sove igennem. Jeg skal nok vågne klokken 8, så jeg ligger der klokken 5, og jeg er bare sådan, I wish I could prove you wrong. Sådan prikkede jeg til dig klokken 16, er du vågen? Vores hotel ligger sådan i Hell's Kitchen, tæt på Chelsea-området. Jeg føler faktisk, det er et ret nice område, men jeg ved det ikke helt endnu, for vi skal lige sådan ud og udforske, men jeg føler, det ligger ret godt. Men vores plan her for i dag er, at vi først og fremmest tænker at skulle ud og have lidt mad. Vi har seriøst set så meget frem til at få bagels, så jeg tror, det er det, vi starter med. Vi har lavet sådan en del dokument, hvor vi bare skrev sygt mange steder ned, som vi gerne vil prøve. Og jeg tænker, at vi starter med at prøve noget, der hedder Leon's Bagels, som Signe har fundet. Det ser så godt ud. Der ligger egentlig sådan noget West Village tæt på Soho-agtigt, så jeg tænker, at vi tager derhen i dag. Jeg ved ikke, hvad rigtig vores plan er, men vi tænker lidt at sådan gå rundt i Soho i dag. Sådan bruge dagen i det område, og så måske tage Central Park scene eller et eller andet. Jeg føler også, det er ret bare sådan, når man er afsted, at man ikke sådan rigtig sådan... Det er fedt at have planer nogle gange, men jeg kan også meget godt lide det der med, at sådan... Vi bare sådan gør, hvad vi har lyst til. Præcis, at vi bare selv kan sådan finde ud af, hvad vi vil i løbet af dagen. Vejret er sindssygt blandet, mens vi er her. I dag bliver det sådan noget der 14 grader sol, men lige nu er det sådan noget 7 grader, så jeg tror, det er ret koldt udenfor. Men så senere på ugen, der bliver det seriøst 24 grader. I dag bliver det sådan ægte efterårsdag, så vi har sådan taget lidt varmere tøj på, sådan sweater og sådan noget. Og så tænker jeg lige, at jeg skal have en jakke på og et halstørklæde. And then we're ready to go. Åbne den op. Ej, er du klar? Ja. Shot. Fuck, det ser godt ud. Okay, vi har bestilt bagelsene, og de ser sindssygt ud. Jeg har bestilt med eggs, cheese og bacon. Og du har bestilt eggs and sausage. Ja. Og vi har begge to valgt en everything bagel. Det ser seriøst sindssygt ud, og vi kan ikke engang vise jer det. Nu skal vi lige smage. Den er kæmpe stor. Altså, de er kæmpe. Jeg tror virkelig, vi bliver ved den her. Og folk er så søde her. Ej, ja, der sidder nogle piger ved siden af os, så er vi bare sådan, oh my god, where are you from? Mamme kunne han sådan, eller har vi bestilt, vil han rømme bare, what's up? Og han har jo boet i Ebeltoft i et år. Ja, det er Danmark. Faktisk virkelig sjovt. Ej, jeg dør. Cheers. Ej. Ej. Fuck, det smager godt. Nej. Jeg dør. Det er så godt. Og det er også en greasy omgang. Ja, de koster kun sådan 750 her. Jeg tror bare Zalando koster de over sådan noget 1200. Føler lidt, at jeg burde købe dem. Okay, vi har virkelig været rundt omkring nu. Vi startede sådan med at gå rundt lidt i Soho,
hvor vi var i lidt butikker. Jeg fik købt de der oks, som jeg viste jer. Jeg har i virkelig lang tid været sådan på udkig efter dem og overvejet at købe dem. For halvanden måned siden var jeg lige ved at købe dem på Zalando, sådan noget der, lidt over 1000 kroner. Men det er jeg virkelig glad for, at jeg ikke gjorde, fordi de kostede 750 kroner inde i oksbutikken. Så jeg er så glad for, at jeg købte dem. Vi ser, hvad Signe har købt. Der er bare blevet købt alle mulige krydderier inde i Trader Joe's. Jeg har også købt to af dem her, fordi de er så gode, og jeg spiser dem altid på sådan æg og sådan noget derhjemme. Virkelig lækkert. Men vi tænker lidt, planen nu er, at vi går rundt sådan her i Chelsea, og så tænker vi at gå lidt... Så er vi faktisk ret meget Midtown. Chelsea er jo lidt Midtown. Ja, true. Men vi tænker os at gå sådan endnu mere ind Midtown og bare sådan kigge lidt rundt. Vi laver lidt hurtigt fit check. Sweater fra Le Mauve, og så har jeg en læderbombe udenpå, som er fra NKD. Hasseklæde fra J&K. Jeg føler, det er sådan virkelig sødt her til efteråret. Det er min nye go-to. Ja, yeah, det er så godt. Og så har jeg jeans på, også fra J&K. Og min Adidas Samba sneaks på. Og en Balenciaga-bag, som jeg låner af Collector's Cage lige nu. Så der er outfittet. Min jakke er den fra Nelly. Min strik er fra Nelly. Min hvide t-shirt, den er fra Nelly. Er den? Sarah, Sarah, som jeg synes lige har købt, jeg synes, de passer mega perfekt. De er virkelig flotte. Og så, okay, fun fact, det er mine sko er fra H&M. Ej, er det? Ja, and for real, de altså jeg så dem her den anden dag, og så var jeg bare sådan, jeg føler, at de er mega cute. Ja, de er mega pæne. Er de og gode så, at gå i? Det er det faktisk, det er første gang, jeg sådan har dem på, det var sådan længere. Sådan. Ja, ja. Så jeg var sådan lidt spændt på, du ved, det er altid sådan lidt sådan risky modigt at have et par nye sko på, når man sådan skulle gå og sidde bare. All the bag. Mango. Den er så sorry, flot. It's a Birkin bag. It's a Birkin. Den er så fin. Den er fra Mango. Vi har lige brug for en lille pause, så vi har sat os på et sted, der hedder Blue Bottle, som er sådan en kaffekæde. Vi har lige brug for en lille break og en lille pick-me-up, så jeg har bestilt en iced chai. Den er virkelig god. Du dør. Hvad? Jeg siger, der lige stadig mit navn. Sina. Sina. John Sina. Og hvad har du fået? En iced? En iced sweet latte. Jeg tror, jeg læste noget med, den er blevet sådan sweet eller noget. Muscovado sugar, I don't fucking know. Okay, lækkert. Men det kan man, ja. Det er kaffe. Det er sådan en cheers. Aften, damer her. God aften, mine damer her. Cheers. Vi har endt med at booke en reservation på den spanske tapas-restaurant, så den har vi et bord på 18.45, så det her er min times tid. Men vi tænkte, det kunne være hyggeligt lige at tage ud og få et lille glas vin inden aftensmad. As always. Så vi tager sådan hen mod restaurantagtigt, så vi lige satte os på en eller anden sjov, sådan bar-agtig ting. Hvad er det her? Jeg ved ikke engang. Det er meget sådan noget, hvor folk er efter arbejde. Sådan. Det er sådan en forestil, jeg sådan det sted, hvor alle the finance guys sådan ender efter arbejde. Ja, det er meget den vibe, det giver inden. Ja. Så derfor har vi sat det udenfor. Ja. Og det er vildt ikke, fordi vi troede aldrig, vi skulle blive sultne om på morgenmaden, fordi den der bagel, altså den altså, har sættet i maven hele dagen. Det er helt sindssygt. Ja. Vi har været så mætte. Mm. Men nu er vi så småt begyndt at vise sultne igen. Altså jeg er sådan, ja, vi skal bare have mad, så det bliver lækkert med lidt lækkert spansk. Girl dinner. Girl dinner. Så nu vil vi bare nyde lidt af glas. Ja. Godmorgen fra en ny dag i New York. Another 5 a.m. morning. Ja, hold da op. Vi skal have en altså e-ball her til morgen, har vi besluttet os for. Så vi er på vej hen til et sted, som hedder Juice Generation, fordi de skulle have nogle virkelig gode altså e-balls. Ja. Og ja, vi vågnede igen så der klokken 5-6 i morges. Det er så tidligt. Den er jetlag, den er altså ikke helt nice. Men det er også, vi begge to vågnede sådan. Hun vågnede 4:30. Jeg vågnede klokken 5 igen. Og vi var begge to sådan, da vi vågnede sådan, ej, klokken den må være 7, altså det må den være, sådan, woohoo, vi er sådan igennem sted, og vi er bare sådan, ja, klokken. Vi har ikke fået a full night's sleep, føler jeg. Nej, jeg ved ikke, om du hørte det,
Men det er fordi, Olivia, du sover med fucking høretelefoner i, når hun sover. Ja. Sådan hver morgen. Og så går aften, så har jeg været sådan, sover du stadig? Og så har du sagt det, hvor jeg ikke har svaret? Så har du ikke svaret, og så var sådan, fuck, så sover stadig, når jeg ikke har ventet. Fuck, hvor sødt. Det var, jeg kan ikke klare noget larm, så skal jeg bare have de her mine noise cancelling høretelefoner i. Altså, vi bor på et virkelig sådan fint hotel og sådan noget, ikke? Men hold kæft. Ja. Altså, vinduerne er sådan papirstynde nærmest. Jeg forstår sådan... ikke, hvordan du kan sove, fordi altså, hvis jeg ikke havde mine høretelefoner i, så ville jeg slet ikke kunne falde i sove. Nej, men jeg ved ikke, hvorfor jeg sover igennem alt. Det er godt. Altså, er sådan, lucky you. Ej, jeg glemmer så meget. Yay! Hvor kom vi fra? Så lige får varmen. Jeg lige satte os i et solspot for at få varme, fordi det er faktisk en meget, meget kold morgen her til morgen. Ja. Det er som det er sådan ekstra koldt i dag. Men det er også sjovt, ikke? Fordi sådan i går, altså det er vildt, det er helt samme ja. Temperatur helt samme vejr i går og i dag, og i dag er det bare sådan 20 grader. Det er sådan ekstra koldt, så vi er lige... Ej, vis lige. Kan jeg nå det? Ej, prøv lige se den lille hund. Ej, der er så mange søde hunde her. Ej. Efter vores lille mormor-situation, der gik vi lige en tur igennem den fra park. Det var så flot. Altså total efterårs-vibes. Det er virkelig sådan, det er sådan helt mesmerizing. Mm, man bliver helt i sådan en mood ja. Til sådan efterår. Så rart. Det her til Olivia, sådan, du ved, kender I det sådan, der er de der moments, hvor man sådan går, og så er man bare sådan, ej, hvor er livet bare godt. Og sådan, hvor er man bare exactly. glad og sådan, ja. Sådan sætter pris på sådan der, hvor man er lige mod. Ja, det er virkelig sådan, nu går vi egentlig bare lidt rundt på sådan Upper East Side her, så flot. Det er sådan, vi står bare og tænker, I wanna live here. Der er så honestly. Flot, de der lejligheder, det er sådan I'm helt home. Sindssygt, ja. Hej. Det er så crazy. Og så tænker vi at gå efter en lille kaffebar, var det Ralph's Coffee, vi Ralph's tænker. Ralph's Coffee. Og så hen på. If you know, få, you know. Og så få en lille varm drik eller et eller andet, yeah. det kunne være lidt dejligt. Og så bare sådan, nyd dagen, gå lidt rundt. Ej, jeg glemte helt at sige, at jeg har taget min ox på i dag. Lige gang med at gå dem til, fordi jeg tog dem i en ret lille størrelse, fordi at jeg har hørt, at de bliver sådan udvidet jo. Men, jeg er så glad for dem. De er totalt efterårsagtige. Vi er klar til bagel igen. Lige nu står vi i kø til noget, der hedder Apollo Bagel, som skulle være virkelig lækkert. Jeg har set over alt på Instagram. Sådan konceptet er, at du får sådan en open-faced bagel, så du får sådan en side, altså to sider med sådan fyld ovenpå. Vi har planer om at dele en laksebagel med cream cheese og rødløg og alt det gode. Så det bliver rigtig, rigtig lækkert. And guess what we're having later? Crumble cookie! Det er derfor, vi er nødt til sådan lige at beherske os, så vi har plads til en crumble cookie senere. Jeg har stået overbevist, fordi vi er i 5 minutter om, at vi skal have en hel en hver. Men nu bliver vi sådan sige, at vi skal også have plads til cookies. Ja. Jeg er sådan, jeg ved godt, du har ret. We need to be smart. Ej, vi kan gå ind nu. Se, hvor godt det her ser ud. Altså, jeg er ved at dø. Ej, jeg ved, hvor okay, jeg tager den her. Ej, wow, den lyder crunchy. Ej, er den god? Nej, seriøst. Ej, 10 ud af 10. Ej, jeg glæder mig. Jeg dør. Wow. Ej, jeg overdrog ikke engang. Det er så godt. Ej, er det rigtigt? Fuck, jeg sad. Er det ikke godt? Ej, det er så godt. Ej, det er min sjov. Det er rigtig godt. Ja, nu fortryder jeg, at vi ikke tog engang. Vi har lige hentet noget meget så vildt. Okay. Ej, det er så overdrevet. Jeg glæder mig så meget til at smage det. Jeg glæder mig virkelig til at se, om det var hypen værd. Vi har købt tre cookies. Jeg skulle have en semi-chocolate chunk. Og hvad var det, du valgte? Blueberry? Det var blueberry muffin og den der cornbread cookie, som jeg har set mange af sådan. Åh, den er så god. Ja, okay. Det er i hvert fald meget spændende. Og jeg har lovet sådan at give review til min søster og til Sofia. Everybody wants to know. Ej. Ja. Hold da op, der er meget siv på den der. Ej, hold da op. Ej. Altså måden, jeg ikke engang synes, de ser særlig gode ud. Ej, men det er honestly. Ja, cheers. Ej. Jeg er helt sådan sommerfuld med. Okay, den her, den smager sådan. Altså min er god. Ulovlig godt. Men jeg synes, at jeg var bedre at chocolate chip cookies. Altså no joke. For real? Ja. Det er ikke sådan sindssygt. Men en lækker lille snack i hvert fald. Men det er meget sødt. Ja, det kan jeg godt lide. Jeg forstår ikke dem, der kan sidde og lave mukbangs, hvor de sidder og spiser. Nej, hvor de skulle smage på dem alle sammen. Det er crazy. Altså, jeg er crazy. Det for helt fandme. Ja.
sidder med en, der er rigtig, rigtig overtræt. Det er helt vildt. Ej, vi synes, der er gået langt i dag. Hvor meget har vi gået? Sådan noget der? 18.000 skridt? Skal jeg prøve at kigge? Ej, måske ikke så meget. 19.000? Ej, okay, that's fucking disappointing. Ej, nej, det er sgu da meget. Vi kommer til at gå mere, end vi går det. Ja. Men vi har lige været hjemme og vente på vejret, så bare lige ligge og slappe lidt af, fordi vi er tired. Og den der crumble cookie, den gjorde sidst ikke noget godt. Vi har haft kvalme lige siden. I would not recommend. Nej, og sådan, ja, jeg havde det bare på fornemmelsen, at det var dårligt, og Emily var sådan hjemmefra. I skal spise en cookie et andet sted, hvor det klap. Men har hun smagt det? Nej, hun bare sådan, hun synes, det ser sygt dårligt ud. Nå, ej, så fucking lækker noget. Altså, vi er round up nights, for jeg har lagt på TikTok og bare scrollet igennem crumble mukbangs. What, og Wingstop. Men jeg synes bare, da man kom derind, at de så helt grå ud. Synes du ikke, de var sådan helt, der var ikke noget farve i dem? Kan du godt følge mig? De så mega underbagt ud, jo. Og det var de også. Nej. Det er derfor, de er så populære, fordi de har puttet crack i eller et eller andet. Det er derfor, vi har det sådan her. Ja, det er ikke sundt for kroppen, det der. Men vores plan er nu, at vi vil gå op til en Target, som ligger sådan tæt ved Times Square, for den skulle være ret stor. Så vi vil gerne have sådan en ordentlig Target shopping tur, fordi vi skal have det værd. Jeg ved det ikke helt. Jeg vil gerne købe duftlys med hjem, og jeg skal også købe nogle ting med hjem til Viggo, så der er lidt at kigge på. Og så tænker vi, at vi gerne vil spise aftensmad på Joe's Pizza. Ej, jeg glæder mig. Ja, jeg fik det nemlig sidste gang, jeg var her, og det er bare fucking godt. Det er alt hypen værd. Okay, det er sjovt, fordi jeg lige så spørger dig om så mange ting i New York. Folk er sådan, ej, oh my god, ja. Du ved sådan, is it worth it? Altså, jeg husker så, at det var virkelig godt, så det håber jeg, det er igen. Altså, you never go wrong with pizza, jeg føler ikke, man sådan kan. Nej, altså, de kan ikke fuck den op, men jeg husker så, at den var virkelig god, så det krydser jeg fingre på. Klokken lige så 5:20, så jeg tænker bare, at vi går et sted nu, og så tager det sådan en halv time. Ja. Og går derhen af, sure. Så, let's get those last steps in. Det her duftlys. Det var så godt. Wow. Blood orange and pomegranate. Eller pomegranate, hvad hedder det? Pomegranate. Ej, jeg tror også, jeg er nødt til at tage det her med hjem. Wow. I need this. Jeg føler lidt uanset, hvad der næste lidt op herude, så der er virkelig ikke særlig flatterende lys, og det må vi lige overleve. Det er blevet fredag morgen, hvilket betyder, at det også er vores tredje dag i New York. Jeg havde seriøst en kaotisk aften i går, jeg sådan endte ikke rigtig med vlog, for der skete så meget. Efter vores Target-tur skulle vi have pizza, men der var seriøst så lang kø til den her Joe's Pizza, som er ved Times Square. Så vi endte med at tage til en anden Joe's Pizza, men jeg havde fucket lidt op, så vi endte med at tage en til en forkert en, som også hed Joe's Pizza, men som ikke var Joe's Pizza. Det var det mest slidte nogensinde. Så jeg var sådan her, ej, det er ikke det her. Her skal vi ikke være. Så vi endte med at skulle tage til en anden Joe's Pizza, som så var den rigtige Joe's Pizza. Som var sådan noget der 30 minutter den anden vej på gåben. Altså det var bare sådan virkelig kaos, og vi endte med at gå sådan noget 28.000 skridt i går, så vi var virkelig trætte. Og det der pizza var bare virkelig fortjent. Så vi endte bare aftenen ud med at sidde på en bænk og spise Joe's Pizza, hvilket faktisk var rigtig hyggeligt. Men nu er vi friske, og vi er klar til en ny dag, og vi har booket en workout-klasse den her morgen. Så der var jeg lige hoppet i et lille træningssæt. Jeg tager lige den her sweatshirt ud over. Vi har booket en time hos noget, der hedder Core Power Yoga. Jeg har ikke rigtig sådan forstand på, hvad det er, men Signe, hun er sådan virkelig sådan, det er fucking godt, og det skulle være mega hårdt. Vi havde faktisk oprindeligt booket en time til noget, der hedder Core Power Sculpt. Men det skulle vist være fucking hårdt, og man skulle have sådan prøvet alle mulige andre timer før det. Så vi ændrede den lige til noget, der var lidt mindre intens, tror jeg. Og så er det sådan lidt mere, jeg tror det hedder Core Power 1, så det er sådan en af de, det er sådan level 1, I guess. Man kunne nemlig få den første uge gratis, så derfor har vi valgt at booke en træning der. Og det har vi altid her kl. 10:30. Men inden da, så tror jeg lige, vi smutter forbi noget, der hedder Juice Press, for at få en smoothie. Så blev vi færdige med vores lille workout-class. Hvad synes du om det? Altså, jeg havde måske regnet med, at det var lidt mindre yoga-agtigt. Ja, og lidt mere sådan klart. Lidt mere sådan, du ved, man fik pulsen lidt mere op. Ja, præcis. Sådan, det var meget bare yoga. Og jeg er ikke den største fan af yoga, for jeg føler, jeg kan blive hurtigt sådan lidt restløs. Og sådan, synes, det er lidt sådan kedeligt. Det var en dejlig måde at starte morgen på. Ja, men jeg tror ikke, vi gør det igen. Nej, det tror jeg heller ikke. Men nu tænker vi at smutte lige hurtigt tilbage mod hotellet og få os et bad. Ja, lige se lidt bedre ud, og så går vi ud bagefter. Men jeg tror lige, det kommer til at tage et par timer eller sådan noget. Vi skal lige, hvis vi begge to vaske hår. Because we're girls, okay? Ja, exactly. Vi var lige hurtigt hjemme og vende, og
fik lige gjort os klar og taget bad og det hele, så nu har vi det så godt. Altså, vi er bare endelig ikke trætte. Det er så rart, og vejret er fantastisk. Det kunne ikke være bedre. I feel like I'm a new person. Ja, yeah, same. Honestly, sådan, når man har fået god søvn og vejret er godt, jeg er sådan... I'm a whole new girl. Ja. Men jeg tænkte lige, at jeg alligevel vil lave et OOTD. Ja. Så jeg har en sweater på. Gud, jeg føler også, at den her sweater på, det er blevet outfit. Texas. Det er rigtigt. Magda. Læser fra Sofie Snor. Jeans fra NKD. Min Adidas sneaks og den samme bag også som sidst. Så very fall, føler jeg. Cute. Og nu skal vi virkelig have noget frokost. Vi har besluttet os for, at vi skal have noget, der hedder Sweet Green, som er sådan et salatsted, som har rigtig lækre salater. Og vi ved faktisk allerede, hvad vi skal have. Vi skal sådan rigtig, den hedder sådan harvest bowl, som er sådan en rigtig efterårssalat. Hold da op, der kom sol. Jeg glæder mig så meget. Den her dag er seriøst fløjet afsted. Lige nu klokken 3:30, og vi tuller bare lidt rundt i Central Park. Har bare så flot og sådan virkelig efterårsagtigt. Man kan ikke andet end at blive glad. Vi har været sådan lidt tidlig sådan booking til en restaurant i aften. Allerede 6:15. Så vi skal ligesom ned tilbage til hotellet og skifte og lige gøre os fuldstændig klar til at vi skal ud og spise. Så vi sådan er så småt på vej den anden vej af parken, så vi sådan kan komme hjem i god tid. Vi er kommet tilbage på værelset nu, og we are drinking some wine. Fordi vin skal der til, når man gør sig klar. Jeg snakker til vloggen. No, sorry. Jeg blander mig udenom. Det er godt nok en grim vinkel her, hva'? Jeg prøver lige at sætte noget musik på med min computer, den vil ikke samarbejde med mig. Så nu har jeg lige prøvet at genstarte den. It's working! Yay! Ej, skulle man høre lidt Sabrina Carpenter? Jeg føler virkelig, at hun er en vibe lige tiden. Jeg elsker Søs hendes attitude. Hvad vil du gerne høre? Jeg føler, at du er sådan en rigtig Drake girl. Jeg skulle lige sige, maybe som Drake. Ja, ikke? Jo. Ej, det er forfærdeligt det her. We're all dressed up. Og jeg er meget sådan, I look like a ballerina, but it's a vibe, kinda. Honestly, you don't. Vi har lige fået drukket lidt vin og gjort os klar. Olivia sådan, vi har lige... Ja, jeg føler mig helt sådan der, I'm lightheaded. Men vi skulle... Du har du sagt, at vi skulle spise, eller? Nej, faktisk ikke sagt, vi skulle spise. Okay, vi skulle spise her til aften på en restaurant, som hedder Medusa, som Sina har fundet. Det er meget sådan Mediterranean cuisine. Og så er det måske sådan lidt en vibe. Så skal vi lige have en drink og bare hygge os lidt på den her dejlige fredag aften. Så vi skal til at bestille en Uber, og så skal vi faktisk bare afsted, og ja. Det første vi har bestilt er de her dolmas. Dolmas? Jamen jeg tror det hedder noget andet på dansk. Hvad hedder det noget andet på græsk? Dolmades. Ja, det er det hedder. I kender dem godt. Og så har vi bestilt noget garlic roasted hummus. Ej, den ser fucking god. Hvor meget der er. Ser også så lækkert ud. Og så er der kommet lidt brød til. Og så venter vi lige på det næste. Okay, og jeg har bestilt en cocktail, som ser rigtig flot ud, men den smager seriøst af gild. Den er så slemt. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Altså, jeg forventede sådan en sød, lækker drink, fordi det er en leech-drink, men det smager ikke godt. Sorry. Kan jeg lige fortælle, så kommer bartenderen til, at tjener kommer hen? Ja, nej. Så lige det, jeg i gang med at filme, så kommer han der bartenderen hen, eller tjeneren, og siger sådan der, ej, hvad synes I, vi har drinks? Jeg siger sådan, ej, they're so good, og jeg så bare sådan they're not good. Så vi får sådan nogle her spicy, kæmpe rejer. De ser så gode ud. Og køfte med tzatziki. Så er det blevet lørdag. Klokken er lidt i 10, og vi har lige taget toget ned til Lower East Side. Vi er på vej hen til et morgenmadsted, eller det er bare en café, som hedder Dudley's. Vi vil gerne spise morgenmad der. If you're an OG, she you was know. There last time she was here. Ja, jeg tror lige der. Jeg var her med Soft, der var i New York sidst, og jeg husker bare, som om det var så godt. Vi var der 2 gange, så jeg var sådan, vi er nødt til at prøve det. Ej, det skal vi miste.
That's so cute. Sines panik her var seriøst så god. Altså sådan, jeg vil flytte tilbage til New York. Bare fordi panik her. Mm, de smagte så godt. Ja, det er kidding. Jeg kunne huske, da jeg var der sidst, der bestilte softemos, og de var seriøst så gode. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke bestilte dem. Det skulle jeg også have gjort, for de var simpelthen så gode. Jeg får helt lyst til at gå derover, faktisk. Men skal vi gøre det? Ja. Det er fordi, jeg leder efter en leder. Jeg vil bare gerne finde sådan en lige leather jacket. Vores plan for i dag er, at vi gerne vil hen og sådan udforske Williamsburg i Brooklyn, fordi ingen af os har sådan rigtig været der før. Og jeg har bare hørt virkelig godt om, det skulle være virkelig sådan nice og hipt område. Så det vil jeg rigtig gerne sådan udforske. Og så har vi sådan en anden plan om lidt sådan vintage shopping, hvor der skulle være rigtig mange gode sådan vintage butikker derhenne. Og vi er lidt allerede startet, fordi her hvor vi er nu i Lower East Side, der er virkelig mange sådan fede vintage butikker. Så jeg tror lige, vi kigger i et par butikker, og så skal vi sådan over broen til Williamsburg. Der er sådan Williamsburg Bridge. Ja. Så den går vi over, og så sådan er det bare planen, bare at vi skal udforske Williamsburg i dag. Jeg fandt den her hvide vintage Ralph Lauren polo, som egentlig kunne have været ret cute på, men jeg føler sådan, at den ikke er helt en vibe. Der er sådan, der foregår noget mærkeligt på skuldrene, den er sådan lidt for boxy, ellers ville jeg faktisk sådan, at den kunne have været ret cute. Det er lidt øv. Det er svært at sådan genbrugshoppe i dag, føler jeg. Vi har været rundt i lidt forskellige vintage butikker her i Williamsburg, men vi har desværre ikke lige haft noget held endnu. Signe prøvede lige en læderjakke på, som hun stod sådan her og debatede, og vi... I sådan noget 20 minutter. Ja, den var virkelig fed, men den var også dyr. Ja, yeah, I feel like, altså jeg føler det sådan er fair nok for en læderjakke, men sådan, den var ikke 100% det jeg ville have, men den var sådan 80%, og så bliver jeg mega stadig, fordi jeg er sådan, det skal være 100%, hvis jeg skal bruge så mange penge, eller så mange penge, you know, for en læderjakke, så skal, altså det skal sidde. Ja, vi er faktisk meget sådan positivt overrasket over Williamsburg, har virkelig hyggeligt. Ej, så hyggeligt. Ja, og så mange sådan søde butikker og fine gader. Kæmpe anbefaling, hvis man er i New York. Planen er, at vi snart bevæger sådan mere hen mod Brooklyn-delen, som er sådan omkring Brooklyn Bridge. Og så finder vi et sted at spise aftensmad her senere. Ja, vi tænker lidt, en burger kunne være lækkert. Og så har vi den plan om at gå over Brooklyn Bridge, når solen er ved at gå ned. Det kunne være lidt wholesome, føler jeg. Overvej at sidde og spise burger med den her view. Vi endte ikke med at gå over Brooklyn Bridge i sådan en solnedgang, men det var stadig virkelig, virkelig en flot oplevelse. Nej, sådan, men jeg. Solen var lige gået ned, fordi vi endte nu med, sådan, at det tog 30 år for os at få mad. Nej, men jeg tror, at vi ventede sådan 45 minutter. Det er sindssygt, men de der burger var virkelig gode. Ja, det var lige før, det sådan var worth the wait. Ja, og så bare fordi vi havde en virkelig god vibe deroppe på, vi sad sådan oven på sådan en rooftop og spiste burgerne og så ud over sådan sunset. Så det var sådan helt klart det værd. Og så fik vi lige gået over broen, og nu er vi snart hjemme. Altså vi har godt nok haft en virkelig god, men lang dag, så man er bare smadret. Vi har gået sådan noget der 25.000 skridt. Nej, 28. 28? Min ben går i hvert fald meget, meget ondt. Ja, men selvom vi faktisk har lige et par dage tilbage i New York, så tænker vi at afslutte vloggen her. Tusind tak, fordi I har set med. Vi håber, I har nydt det. Jeg håber, I har nydt min guest star. Og hvis I har nogle spørgsmål til noget, så stil det dernede, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan svare. Vi ses! Bye!